Okay, det kan jeg nok ikke, det der. Hvad så, guys? Velkommen til. Okay, jeg skal ikke lave det der dybe. Så er det sådan lidt sådan. Så er det lidt sådan en trist video. Men guys, som I kan se på titlen, I har nok gættet, hvad den her video går ud på. Og det er jo fordi, at jeg gerne vil annoncere, at jeg har lavet en OnlyFans. Ikke sådan en normal en, som Fie har. Altså, det er lidt. Jeg har faktisk haft den i lang tid. Der er bare ikke rigtig sådan. Der er ikke så mange, der sådan har kendt til den eller sådan noget der, eller betragtet det som en OnlyFans. Men nu vil jeg lige sådan lidt, du ved, remind jer om de perks, der er ved det. Fordi det er der. Men guys, inde på min Twitch, eller min OnlyFans, eller hvad man nu vil lige kalde det, ikke? Og det er jo det samme. It's $5 a month. You can do it. Der kan man se mig blandt andet blive en smule opstemt en gang imellem, ikke? Hvis du står. Selvfølgelig også ud over det, så skal jeg finde på at, du ved, lige tage lidt fræk til dem, der ligesom vælger at se mere og sådan noget. Bærskenfisse. Hold lige. Selvfølgelig også lige se lidt fræk for jer, du ved, det er sådan. Man! Throw it back! Selvfølgelig også kollaps med forskellige, du ved, kvindefolk. Hat off. Det er stadig antisem, by the way. Merch i link i bio. Selvfølgelig også se mig blive sådan kvalt og waterboardet og sådan, hvis man er til det der kinky shit. Kom mig i hovedet. Så også en gang imellem kan jeg også godt lige finde på en, du ved, en fræk lille løgn. Ikke noget, man skal fortælle videre, du ved. Jackson fundet begge to. Ja, jeg stemte Jackson. Jeg tror også, det er Rasrolle, for han kommer altså lidt mærkeligt ud fra for weapons. Han var lige kommet derfra, jo. Derfor at man af. Selvfølgelig så har streamen og kanalen selvfølgelig også nogle frække klips at tilbyde, du ved. Det her, det er selvfølgelig, altså, der er også, det, altså, der er virkelig, virkelig fræk gameplay på. Altså, det kan noget. På røntgenbilledet kunne Dan se, at der gemte sig et par bajer og en omgang bowling. Hvad er det, ikke ejer? Hvad er det, de lavede deroppe, mand? Hvad er det, de lavede deroppe? Fuck, der var blevet rullet kajler. Hvad er det for med kuglen deroppe? Og så selvfølgelig, hvis du subber, så siger jeg også dit navn, du ved. Jeg hedder Jax. Det er Jus. Ikke just det så. Fuck. Oh, jeg får ikke noget fisse. Fuck. Selvfølgelig også bare generelt en masse dirty stuff, if you know what I mean. Jeg har det fucking varmt lige nu. Jeg skal virkelig skide. Så er der selvfølgelig også mulighed for ligesom at se mig i min ypperste og bredeste form. Hvad hedder det? Jeg håber, I vil tjekke min OnlyFans ud. Der er meget, meget godt content derinde. Smid et lille sub. Det er kun $5 om måneden, så hjælper man mig med at få brød på bordet. Pletter på lanet. Selvfølgelig er cola monster, men du forstår, hvad jeg mener. Link i bio. Ses derinde.